Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise jer alle de fodboldkort, jeg har haft igennem hele mit liv. Okay, her starter vi med Schmeichel. Mesterklasse 9 attack, 75 defense. Og lige. Her har vi Gonzalo Ramos. Debutant 78 attack, 37 defense. Portugal. Også fra Lidl. Vi har mange der er fra Lidl. Brunzovic. 73 attack, 79 defense. Med ikke så godt kort. Og ja, Lidl. Det. Der har vi Stortingslandskort her. 75 attack og 46 defense. Det er også det. Ja, nu har vi det. Ja, du har set det. Det er også et lille kort. Det er 35 attack og 84 defense. Og fra Holland. Lidl. Det er ikke shit. Chic. Jeg ved ikke. 80 attack og 37 defense. Det er fra Tyrkiet. Her har vi McTominay. Han er 67 attack og 77 defense. Holland. Lille. Der har vi en playmaker. Vi har Kingsley Coman. 82 attack og 31 defense. Nicolas Dancho. 75 attack og 60 defense. Yes. Lille. Robert Mack. Yes, også lille. 73 attack og 30 defense. Konrad Leimer. Ja, også lille. 60 attack og 77 defense. Her har vi Alvaro Morata. 80 attack og 31 defense. Lille. Her har vi endnu et stort talent. Nå, godt få. Stort talent. Alexandro Balde. 71 attack og 80 defense. Lille. Der har vi et andet fejlskort. Det er fra Match Attacks. Og det er Alexis McAllister. Han er rigtig god, hvis du spørger mig. Chiesa. Han passer attack 31 defense. Yes. Frankie de Jong. Han er 65 attack og 84 defense. Thomas Delaney. Dansker. 72 attack, 75 defense. Ret god. Vladimir Kofal. 43 attack og 84 defense. Han er ikke så god. Her har vi Denis Zakaria. Mesterklasse. 73 attack og 80 defense. Yes, det billede. Her har vi Xherdan Shaqiri. Og ja, det er det sidste kort. Jeg tænkt mig at lave part 2. Han har 79 attack og 58 defense. Hvis du vil se part 2, husk at give den like og sub. Vi ses næste video. Hej hej.